Børnetelefon til Stuart. Ja, hej. Jeg har bare sådan brug for en. Børnetelefon til Stuart. Ja, hej. Jeg har bare... Bøf med surt. Jamen, det kan... Bøf med surt. Jamen, det gælder liv eller død. Nej, ærgerligt, for jeg sidder lige og peberrød. Bøf med surt. Jamen, det gælder liv eller død. Du er for nem. Men du må vel kunne få nogle piller eller noget. Jeg har et problem. Ja, det er så Er du sikker? Nej, det er fordi, Gå op for mig, du. Men du må vel kunne få nogle bøf med surt. Jamen, det gælder... Du er for nem. Bøf med surt. Jamen, det gælder liv eller død. Nej. Kan du hygge dig? Nå. Det er gas for helvede. Nej. Kan du hygge dig?